Jamen, det er bare fordi... Når man ser så godt ud som mig, så er det meget rart, man kan spejle sig en gang imellem. Ja, sidespejlet er simpelthen faldet ned. Ja, low budget. Jamen, det skal jeg da lige love for, hvor det ikke bedre at købe en nyere bil. Oh. Ikke det budget, jeg har. Kim, hvad har du brugt din sommerferie på? Spise pølser. Ja. Og renovere bil, eller hvad? Nej, det er ikke gået for godt. Prøv at høre, du snakkede lidt om, at du vejede en lille smule for mig, da du havde tabt dig osv. til den sidste DM-afdeling, hvor det begyndte at gå meget bedre. Hvad så herinde over sommeren? Har du holdt lidt igen med at spise, eller hvad? Ja, det har jeg jo. Det har jeg jo. Jeg får kørt lidt også. Det var sådan set det, der var problemet. I hvert fald inden Aalborg. Det var, at jeg ikke havde kørt nok. Så selvom man har kørt mange år, så skal der åbenbart også træne til. Hvad kan vi så forvente af dig til de sidste afdelinger? Ja, det ved jeg ikke. Det må tiden vise. Altså, nu er jeg lige begyndt at køre på en 4,5 igen. Nu har jeg kørt på en 3,5 i et par år, så... Var det fordi, du vejede lidt for meget, eller hvad? Nej. Det var egentlig bare for at prøve at se, om der er måske et eller andet nyt. Okay. Så nu må jeg se, om jeg bliver glad for den og skal køre løb på den til at starte med. I hvert fald, så kører jeg på den her ind over sommeren, og så må jeg se, om jeg også vil køre DM'erne på den.